Hans Patchwork har lige fået denne smarte prym-boks hjem. Som du kan se her på papiret, kan der være en masse gode ting i det. Der er et godt håndtag og to låger her, som man kan lukke op. Og så er der ellers faste rum her i. Det vil sige, de er jo ikke mere faste, end du kan hive op og lave et langt rum. Men rigtig smart til at have sine ting i og have styr på det hele. Og håndtag, så du kan have den med dig, når du skal til syning. En rigtig smart syboks fra Hannes Patchwork.